Vores gæst i dag er Jesper Langballe, sognepræst og medlem af Folketinget siden 2001 for Dansk Folkeparti. Han har sammen med fætteren Søren Krarup været ophavsmand til mange kontroversielle meninger og fortolkninger af muslimsk tro, og ikke mindst den kristne tro. I denne udsendelse kommer han ind på, hvad han mener, når han siger, at den kristne Gud ikke er den samme som Allah. Jesper Langballe. Filosofi betyder kærlighed til viden. Vi prøver i den her udsendelse at definere filosofi som den femte magt, fordi vi har de tre statsmagter, den fjerde, som er medierne, og det står vi i her lige nu. Og så vil vi prøve at få defineret den femte magt som filosofi. Hvad synes du til den idé? Jeg synes egentlig, det er en meget frugtbar definition. Jeg vil bare sige, at sådan som jeg forstår den filosofi, I snakker om, så er den overordnet de andre magter i betydning, i volumen. Men så vil jeg så til gengæld sige, at den er ikke overordnet religionen. For, vi kunne vel i stedet for filosofi, så kunne vi vel sige kultur, ikke tankesæt, måden at se verden på. Og der vil jeg sige, at der er en overordnet determinerende faktor, som er bestemmende for den femte magt. Det er religionen. Det er jo ikke lige det, jeg lægger op til. Nej. I definitionen. Fordi definitionen siger jeg, at den femte magt er overordnet religion og politik. Du kan lave din egen definition, og du kan ikke lave min. Nej, det er rigtigt. Men i både den kristne og den muslimske verden, der anerkender, også for den sags skyld, jøderne anerkender jo det gamle testamente som et helligt skrift. Og hvordan kan du så påstå, at muslimer ikke tror på den samme Gud, som vi gør? Hvor kommer den idé fra, at det ikke er den samme Gud? Ja, det er så fuldkommen indlysende. Fordi, det synes jeg jo ikke. Nej, men det behøver man ikke. Det er fordi, du ikke ved noget om kristendom. Det kan man i virkeligheden sige, uden at ane, hvad islam er for noget, uden at vide noget om islam. Det er det nye testamente, der siger det, at ingen kender faderen uden sønnen og dem, som tror på sønnen. Det gentages igen og igen i Johannes evangeliet. Og det vil sige, at Gud er, kristeligt set, den totalt ukendte størrelse, der hvor han ikke åbenbarer sig selv, og det gør han i Jesus Kristus. Det gjorde han da for Moses. I det gamle testament. Det er fuldstændig der rigtigt. Der var også det var den samme Gud, og det er den samme Gud, som Muhammed snakker med. Ja, men der går al luthersk kristendom ud på, at det er fuldstændig rigtigt. Kunne du ikke acceptere det faktum, at det er forkert? Nej. Kan vi mennesker, kan vi ikke fejle, og er det gamle testamente, det nye testamente, Koranen, er det ikke alt sammen menneskeskabt? Det er det, jeg mener. Det er jo menneskeskabt. Det er jo noget, mennesket har sat sig ned og skrevet. Det kan du ikke forvente, at jeg vil give dig ret i. Nej, det kan jeg ikke. Du gerne have mig til at fornægte kristendommen. Det kan du altså ikke klare her på 20 minutter. Jeg synes slet ikke, det er at fornægte kristendommen. Jeg synes bare, det er at sige, jamen altså, vi kan jo kigge på det gamle testamente, det nye testamente, Koranen, som nogle meget vise bøger. Og det gør jeg. Jeg synes, de er meget vise. Jeg synes, der står enormt meget. Nu kommer vi lidt på afveje, men når man så svarer på det. Jamen, det er fordi, du siger, at religion skal være overordnet filosofi. Der er jo et stærkt uenig. Ja, men lad mig så svare på det og sige, jo, alt hvad der står i Bibelen, er ligesom alt hvad der står i Koranen, menneskeskabt. Det er mennesker, der har tænkt, udtænkt og skrevet hvert ord. Kristendommens påstand er, at igennem disse menneskeord, der åbenbarer Gud sit almagts ord. Det er simpelthen, altså man har et meget fint ord for det, man kalder det dialektik. Du vil måske nok kalde det en selvmodsigelse, men sådan er det altså. Okay, men fordi jeg ser løsningen på det her problem, som at vi skulle oplyse danskerne om, hvad muslimerne tror på. Fordi hvis vi nu oplyste om, at muslimerne faktisk tror på præcis de samme værdier, som vi som danskere har med etik og moral og næstekærlighed og Vi siger, at vi har en kultur, der er så fantastisk, og det siger de også. Men grundlaget for den er jo etik og moral. Vi skal opføre os ordentligt over for hinanden. Det er der massevis af muslimerne, siger. Der er kun et fortal af den, der faktisk går ind og laver rav i gaden.
Nu vil jeg sige, at det er lidt af en journalistisk sygdom, det der, at man vil hoppe til konklusionen og skabe løsninger, før man har analyseret, hvad problemet egentlig går ud på. Det har vi brugt mange år på at gøre. Hvad? Vi har analyseret. Ja, men så skal man lige have det med først. Altså, sagen er jo den, at etik og moral er ikke det samme for en muslim. Du tror, at etik og moral er en entydig størrelse. Det er det ikke. Etik og moral er to vidt forskellige ting for den kristne og for muslimen. Muslimen tror på de 10 bud, det gør en kristen også. Og de 10 bud lægger sikke ud. Sikke dog noget vrøvl. Undskyld, jeg siger det, Otto Krog. Altså, hvor? Islam er en totalitær lovreligion. Og det vil sige, at der er loven overordnet. Mennesket bliver frelst ved at holde sharia-loven. Og derfor er for dem shariaen altid overordnet Danmarks Riges Grundlov, hvis de er rigtige muslimer. Der er jo ganske få af de rigtige muslimer. Nej, altså ej. Hvis du går ud og spørger mainstream-muslimen, så vil han, selvom han ikke tænker så meget over det til daglig, så vil han også være nødt til at sige det. Kristendommen siger, det er stik modsatte. Kristendommen siger, at vi har ikke sådan en lov som en frelsesvej til Gud. Vi er alle sammen syndere, og den ene synder har ikke noget at sige den anden, og derfor bliver vi frelst ved tilgivelse. Og det betyder, at mennesket bliver fritstillet, og i borgerlige spørgsmål, værtslige spørgsmål, sat ind under den værtslige lov, som hvor religionen intet har at gøre. Det kan muslimen aldrig sige. Jeg tror, der er meget stor forskel på, hvilke muslimer man taler med. Fordi vi havde jo også kristne og protestanter, der sloges op i Irland. Det var den kristne gud på den ene side, der står over for den kristne gud, og på den anden side, de kommer op og slås. Så er religionskrige i det hele taget ikke politiske krige, der bliver udført af nogle mennesker, der synes, at det er sjovt at styre nogle mennesker på grund af deres tro? Nej. Nå. Det er de også. Det vil jeg ikke udelukke, det der. Men religionskrige er først og fremmest krige, hvor man tager sin religion så alvorligt, samtidig med, at man måske ikke gør det rigtigt, hvis man er kristen. Fordi hvis man virkelig havde hørt, hvad kristendommen siger, så ville man jo ikke føre religionskrige. Fordi det at lave krige, eller i det hele taget øve politik i Guds navn, det er selvfølgelig fuldstændig kristelig fordømmelse. Var det ikke de kristne, der forfulgte naturvidenskabsfolk i middelalderen? Jo. Så kraftigt, at naturvidenskabsfolk i dag siger, at vi vil aldrig nogensinde acceptere religion i vores videnskab igen. Ja, naturligvis. Og derfor er det... Det var jo i kristi navn. Ja. Og det var en af flere grunde til, at der opstod en mand som Luther, der i gang satte en reformation. Jamen, jeg har stadigvæk den katolske kirke, som har enormt meget mere magt end den lutheranske kirke. Det har vi i hvert fald i Italien. Ikke i Danmark, men sådan på verdensplan. Ja, det ved jeg ikke. Ja, altså, at en religion har magt, det er jo ikke ens betydning, at den har ret. Nej. Men jeg mener, hvor stor den er. Det er jo stadigvæk den katolske kirke, der ligesom er fundamentet for kristendommen. Ja. Hvor vi så har nogle sekteriske lutheranske folk, der kommer ud. Men jeg synes så, må man stadigvæk sige, at der er et enormt skel mellem den katolske og den lutherske kirke. Men det er jo intet imod skellet mellem den begge to på den ene side, og så islam på den anden side. Ja, det påstår du, det påstår jeg jo ikke. Fordi jeg mener jo, alle og Gud er den samme. Altså, hvis der er en Gud, hvis det var en Gud, der har skabt det hele. Det er det, du kommer med nu, det er jo en bekendelse. Det er jo en religiøs bekendelse. hvor man laver det hele til sådan en sammenskudskilde og siger, det er den samme Gud, og så kan vi... Jamen rent logisk set, så kan jeg ikke se, at der er en anden mulighed. Altså, det kan du da godt. Det kunne da være, at den ene var en falsk Gud, og den anden var den sande Gud. Og det vil for mig, en muslim vil sige, at alle er den sande Gud, og en kristen vil sige, at Jesu Kristi Fader er den sande Gud. Så det kan jeg ikke se, hvorfor der skulle være noget ulogisk i det. Okay. I hvert fald så er der en konflikt. Det kan vi blive enige om. Og vi har en ting som intelligent design, der
er en meget ofte bliver forvekslet med det, der hedder kreationisme. Og kreationisme er, at man tror på, at universet blev skabt for 6.000 år siden af Gud på 6 dage. Det er lige der amerikanske kreationister. Og det, ja. Det tror du på det? Nej. Nej. Godt. Så er vi enige om noget i hvert fald, fordi jeg tror, det er der jo nogle amerikanere, der tror på. Jeg tror, skabelsesberetningen er for det første et pragtfuldt digterværk, og så er det som digterværk en forkyndelse af, at mennesket står til ansvar over for Gud, og være skabt, det er det samme som at stå til ansvar. Men de her kreationister, de forsager jo sådan set, at naturvidenskabsfolk og du og jeg, så bliver sådan lidt mærkværdige i ansigtet, når man hører på, at det kan de faktisk tro på endnu i år 2008. Og det er jo kristne. Så derfor bliver det kaldt fundamentalistisk kristendom, kreationisme. Men så bliver det slået i hardcore med nogle videnskabsmænd, der faktisk går ind og siger, at der er faktisk ret store bevismateriale, der kan vise, at liv er opstået af en eller anden skabende årsag. Og i hvert fald manglende beviser i darwinistisk udviklingslære. Hvordan forholder du dig til, at religion på den bagvendte måde kommer ind i naturvidenskaberne? Jamen, jeg synes, det hele er noget spekulativt lirum larum, som jeg ikke synes, jeg hører hjemme i en seriøs teologisk debat. Men det kan man, hvis man har sandt for den slags, som man sidder og spekulerer over det. Der er dog én ting, jeg vil sige, og der ligger ikke noget lod i vægtskålen til darwinister eller kreationister, men der er én ting, jeg vil sige, det er, at det er dybt latterligt, når videnskabsmænd og folk, der tror på eller går ud fra Darwins hypoteser, de bliver fuldstændig hysteriske over intelligent design. Og med at have det forbudt med bål og brand. Altså sådan noget, synes jeg, er... Det er det samme, der skete i middelalderen. Hvad? Det er jo det samme, der skete i middelalderen. Det er jo en acquisition, ikke? Det kan man godt sige. Nu er det bare vendt om. Ja. Men det er jo skidt. Ja, det er tåbeligt. Jamen, det er jo skidt. Fordi det åbner jo ikke dialog. Ja. Og kommer jo skændes på den, fordi vi har vold og lavold. For mig er hele spørgsmålet, er ret ligegyldig. Altså, jeg har altid sagt til mine konfirmander spørgsmål om menneske stammer fra aberne, og om rummet er blevet til med et Big Bang. Så jeg har sagt, hør nu her, hvis I er fuldstændig fortvivlede, og synes, at hele livet er ved at falde sammen i tomhed, og der så kommer en og siger, du stammer i virkeligheden fra aberne. Hvad har det? Og det er jo ikke noget at sige ham. Men hvis der kommer en og siger, du har dine synders forladelse, det er det, kristendommen handler om, så er der trøst i det. Det andet er jo noget pilleri. Ja, men det er jo den helt store del af naturvidenskaberne i dag, er jo faktisk beskæftiget med det pilleri. Så hvad kan vi gøre ved det? Fordi hvis vi kigger på forskningsmidler, så bliver der pumpet enormt meget forskning ind i at finde medicament. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er sådan en populær videnskabelig diskussion. Folk som er format som Einstein og Niels Bohr, de var kristne mennesker. Og de var da ikke så åndssvage Einstein at sige... Hvad? Einstein var jøde. Einstein var jøde. Var jøde, men ja. I hvert fald... Ja. Men i hvert fald, kristen, undskyld. Lige ud fra den definition, du lige har kørt med, men op, der kan jødernes Gud jo heller ikke være den kristne Gud. Fordi før Kristus, nej, der kunne man jo ikke sige... Jamen det. Kan du følge mig i min... Ja, jeg kan sagtens følge dig, men lad mig lige gøre det færdigt og sige, en fornuftig videnskabsmand, han tror da ikke, at hans videnskab og kristendommen er i konflikt med hinanden. Altså, det ligger simpelthen på to forskellige niveauer. Ja, præcis. Men alligevel, så forårsager de her ting, at folk kommer op og skændes, så det brager. Og er det ikke også det, der sker, når vi sviner muslimerne til?
Når vi som danskere siger, muslimerne skal kæmpe sig over en kamp, og de skal smides ud af landet og ud på en øde ø, hvis ikke de kan opføre sig ordentligt. Altså, jeg... Det er det, der kommer fra jeres parti. Ja, hold op med det pjat. Nå. Altså, ja. Det der, det synes jeg simpelthen er gemene platheder. Og du burde vide, at det er løgn. Jeg har aldrig nogensinde svinet muslimerne til, men jeg har øvet religionskritik af islam. Det har jeg gjort, fordi jeg har fundet at være folketingsmedlem i masser af år, har været kristen teolog. Ja, men du siger, det er farligt. Og jeg gør altid opmærksom på, at jeg taler ikke om muslimerne som befolkningsgruppe, men jeg taler om islam. Ja, men du taler jo også om en konflikt, der er i samfundet, som ikke ligefrem bliver løst ved at udtale sig på den måde, som du har udtalt. Det bliver ikke løst, det bliver bare konflikt. Du i virkeligheden står og siger nu, det er, at man skal passe på at sige sandheden, fordi sandheden kan være farlig, og den kan være konfliktskabende. Det er fuldstændig rigtigt. Jyllandspostens Mohammed-tegninger var også konfliktskabende. Det tør man ellers nok sige. Ja. Men derfor var det rigtigt alligevel at bange dem. Ja, det er der jo så meget, meget, meget delte meninger om. Jamen, det siger jeg, og ja, det er mig, du interviewer. Ja, det er rigtigt. Men der er nogen, der synes, at det var det værste, der er sket. Ja. Og at det var et brud på blasfemiloven, som siger, at man ikke må spotte og hunde andres tro. Men grunden til, at den blasfemilov, den eksisterer, det er jo fordi, vi som samfund ved, at hvis du begynder at træde på andres religion, så flipper de ud. Forstår du, jeg har lige... Vi genfremsætter nu vores gamle forslag om, at blasfemiloven skal afskaffes. Ja. Fordi en blasfemilov, hvor man vil beskytte Gud mod krænkelser, er fuldkommen meningsløs på kristen grund. Muslimerne, eller islamisterne i hvert fald, de bliver rasende og krænkede, når man forhåner deres profet. Jamen, hvad gør vi ved de krænkelser, som blev slynget mod Jesus, da han hang på korset? Vi læser dem højt i vores kirker hver langfredag. Prøv lige at skrue tiden 100 år tilbage til IKAST Dagblad. Til hvad? IKAST. IKAST Dagblad for 100 år siden. Lad os forestille chefredaktøren på IKAST Dagblad for 100 år siden, valgte at bringe en forside karikatur af Jesus, der dyrkede sex med Jomfru Maria. Lad os forestille os det. Tror du ikke, bladet ville være blevet brændt ned? Tror du ikke, at chefredaktøren ville være blevet fyret? Det tror jeg ikke. Det er en utopisk tanke. Men i et samfund, hvor man tror på en Gud, så er det da forkert det er helt galt, det der. Nej, jeg tror ikke, bladet vil være brændt ned. Jeg tror ikke, at Dagblad vil have en eneste, eller lad os sige tre abonnenter dagen efter, at de har lavet sådan en plathed. Ikke? Jo, men er det ikke lidt det samme? At fremstille en profet fuldstændig latterlig? Du ved, forleden dag var der en islamekspert, det kaldte hun sig, fra DIS, der sagde, at når hun talte med mellemøstlige muslimer, så sagde de, det er jo svaret, I bliver jo også vrede, hvis vi gør grin med Jesus. Ja. Og så er svaret, det vidste hun ikke, men det ved jeg, så er svaret, nej, det gør jeg. Nej, det gør vi jo ikke i samme grad, men det vil vi være blevet for 100 år siden. Og hvis vi endelig bliver føler os stødt, så tror vi ikke, at vores krænkede følelser giver os ret til at brænde containers og biler og synagoger eller sludder ambassader og Dannebrogsflag. Der er ingenting, der berettiger noget som helst til. Ja. Og de skal selvfølgelig på det spjældes. Ja. Selvfølgelig skal det det. Der skal der være en konsekvens for ens handlinger. Mm. Men det er bare det. Vold avler vold. Og hvis man presser noget ned over hovedet på folk og siger, nu vil vi have, at de skal opføre på så og så måde, så kommer der en modreaktion. Ja. Det har vi jo altid set. Og det er derfor, at folk går i krig. Men det kan også være, at der er nogen, der bliver dybt stødt over det, du står og siger nu. Men så må de bare svare med ord. Ja, ja. Der er ikke noget, der berettiger det andet. For et kristens synspunkt, men for en muslim, hænger det jo fuldstændig anderledes sammen. Det hænger jo sammen med, at både du og jeg er kulturkristne. For 1% af muslimerne, måske mindre endnu, griber til våben og bliver voldelige. Du kan jo se... Du tager helt fejl. Og den ene procent, eller nu er det under alle omstændigheder for lavt sat, Men de få, det indrømmer jeg, rabiate islamister, husk lige på, at de har et
kæmpemæssigt rekrutteringsfelt i alle de flinke og rare. Det er det, man kalder radikalisering. Og hvorfor har de det? Fordi de kan henvise til, at går man tilbage til Muhammed, så er det, islamisterne laver, fuldstændig efter bogen. Nogen mere krigerisk slyngende, der hævnede krænkelser uafladeligt end Muhammed. Det kan man ikke tænke sig. Okay, men nu har vi så for eksempel det her med at bære tørklæder. Ja. Hvis kristne må bære kors, altså du kunne aldrig nogensinde forbyde en kirkeminister i at bære et kors, hvis hun stiller sig op på Folketingets talerstol. Hvorfor skulle det så ikke... Ikke specielt en kirkeminister. Anybody. Ja. Hvorfor skulle det så ikke være i orden at bære et tørklæde på Folketingets talerstol? Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå det. Nej, det kan du ikke forstå, men jeg kan godt prøve at forklare dig det. Det er fordi tørklædet, det er et umiskendeligt symbol på, at her skal vi have sharia-loven gennemført. Den sharia-lov, som skal fortrænge al værtslig lovgivning, også Danmarks Riges grundlov. Det er det, man signalerer, og det er helt bevidst, det signalerer man ved at bære det muslimske hovedtørklæde. Det mest venstreorienterede parti, Enhedslisten, som normalt siger, at vi vil ikke have religiøsitet i at opleve om. Jamen det er altså, også et pusseparadoks, og der er jo unægteligt, har det jo også unægteligt inden for egne rækker skabt nogle problemer i Enhedslisten. Jamen det er det, jeg mener. Altså, hvad er problemet? Det er lige prøvet at forklare dig. Ja, men jeg fatter ikke så meget, Jesper. Jeg er ikke uddannet i så meget. Men, jeg ved i hvert fald, altså, tiden er gået. Du kan godt få en meget hurtig kommentar her til sidst. Jamen, jeg vil sige, at et symbol er aldrig hverken værre eller bedre, end det, som symbolet symboliserer. Og tørklædet i sig selv er fuldkommen ligegyldigt. Det er tørklædets symbolværdi, der er dybt farlig og problematisk. Okay. Tusind tak til Jesper Langberg. Her til aften har vi hørt en masse holdninger om etik og moral. Var du enig? Er din datter? Er din nabo? Vi lever som mennesker side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig. Det er dit liv.